Vi kører. Ja. Mundtlig prøve i matematik kan man jo være så heldig, man kommer op til. Eller man kan være så uheldig, at man kommer op til. Alt efter hvem man er, hvad man tænker om det. Men den ligger som en udtræksprøve, og ved I hvilke andre fag, der ligger i den samme gruppe som den? Christine? Idræt, og så skriftlig fysik, kemi, geografi. Ja, og så mundtlig matematik. Så der er 20% chance for at trække det, og jeg er overbevist om, at der er nogen af klasserne på skolen, der trækker det. Hvem det er, det ved vi jo ikke, men altså en femtedel af Danmarks 9. klasser skal op til mundtlig prøve i matematik. Det kunne jo være jer. Og ved I, hvad den går ud på? Ikke sådan rigtigt, nej. Man går, det er en gruppeprøve, så man går op to og to, og man har 2 klokketimer, fra man træder ind ad døren, til man står ude på gangen og har fået sin karakter. Der er 3 grupper op ad gangen, det vil sige 6 elever samtidig. Man kommer ind, præsenterer sig, smiler pænt til censor og giver hånd og siger goddag, og så trækker man sammen med sin makker et prøveoplæg. Og så sætter man sig lige ned og bruger 5-7 minutter på lige at læse det igennem og lægge en plan, lave en disposition og finde ud af, hvad skal vi og sådan noget. Har vi overhovedet forstået opgaven? Og så kommer lærer censor rundt. I jeres tilfælde vil det være Robert, der kommer og siger, har I læst opgaven, har I forstået, hvad den går ud på, sådan noget? Har I lagt en plan, og hvad er jeres plan så? Og så sidder I bare og arbejder et kvarter, 20 minutter eller sådan noget, og så kommer de rundt igen, og så siger de, nu kommer vi forstyrre, hvad har I lavet, fortæl, hvad I har regnet, hvad I har tænkt, hvad I har gjort, hvorfor har I tegnet noget, kunne man have gjort det på en anden måde? Og, altså, ja. 3 gange får man besøg, sådan cirka, og så fortæller man simpelthen bare noget om, hvad man har lavet. Så det er jo noget med at få lavet nogle gode tegninger undervejs og få skrevet sine udregninger ned, og sådan noget, så man har styr på det. Og man kan sagtens gå op med en, der er samme niveau i matematik. Man kan også sagtens gå op med en, der har et helt andet niveau, end man selv har i matematik. Okay. Jeg har haft det oppe på et tidspunkt 2 drenge, der var oppe, hvor den ene lavede 0,2 og den anden fik 12, og de arbejdede super fint sammen. Men den ene var bare ikke så god som matematik, og den anden var virkelig god som matematik. Og der skal man jo også være lidt strategisk, fordi hvis man nu er oppe 2, hvor den ene har ret godt styr på det, og den anden ikke har så godt styr på det, og vi så kommer rundt og skal høre, så skal man jo lade den, der ikke har så godt styr på det, starte med at fortælle. Fordi hvis nu Sif og Christine er oppe, og nu bruger lige jer som eksempel, og Sif hun har skide godt styr på matematik, og Christine hun kan ingen matematik. I hvert fald næsten ingenting. Så hvis så Sif hun starter med at fortælle, og bla bla bla, så har vi gjort sådan og sådan og ting, og det lyder, så det lyder rigtig godt, nu skal vi lige høre, hvad Christine har at sige, og så tænker Christine, men jeg kunne godt det, Sif hun har sagt, men det næste, det kan jeg ikke så godt. Så er hun så lige en rigtig skidt situation, ikke? Så man skal også lige huske, at man har en makker, man skal have med igennem. Ja. Men husk, det er en samtale. Ja. Så I kan ikke bare på forhånd forberede alt, hvad I vil sige. I skal selvfølgelig forberede jer på dit og datten, men I kan ikke vide præcis, hvad der bliver sagt, og I kan ikke vide præcis, hvad I skal svare på. Men det er, det er en god idé at dele det mellem sig, ja. Som Pia siger. Vi chokerer hinanden. Det er ikke en fremlæggelse. Altså, det er en snak. Men lidt ligesom, jeg tænker, hvis Sofie hun sidder og arbejder, så går jeg ned og siger, skal du hjælpe? Har du brug for hjælp? Nej, fortæl mig lige lidt om, hvad du har lavet. Nå, men så fortæller man, hvad man har lavet. Og sådan noget. Så jeg har i hvert fald altid en aftale med mine elever, om hvis jeg så siger, er du sikker på det? Så går man lige skal overveje en gang til, om man er sikker på det. Og ellers så kan man sige, ja, det ser fornuftigt ud. Kunne man have gjort det på en anden måde? Det kunne man måske godt så. Hvad kunne man så have gjort? Men jeg kan lige vise jer nogle eksempler. For det kunne være den her. Sådan her kunne en opgave se ud. Det er en opgave, og de her, der vil være 2 eller 3 delopgaver. I dem, jeg viser jer, nu er der kun én, fordi det er sådan nogle øver nogen. Men I skal forestille jer 2-3 stykker. Og så ser forsiden sådan her ud. Det er noget med ændringer på golfbanen. Nu har bestyrelsen besluttet, at der skal graves en ny bunker på golfbanen med hul nummer 4. Og så kommer deloplægget her. Så står der, at får I et eller andet tekst. Her er der noget med, at der skal være en bunker, det overhovedet er, og hvor stor det skal være, og hvor den skal placeres henne, og sådan noget, og hvad det koster at få kørt noget væk. Og så kommer opgaven. Giv et forslag til den placering af bunkeren, der koster mindst muligt. Og så er der selvfølgelig nogle bilag med. Her er et kort med noget målstoksforhold, kan I se op til venstre, som man nok skal bruge til et eller andet. Så kommer der nogle priser her, både for udgravning og sand og noget, hvad massefylden er, så kan man opregne ud, hvad det vejer og sådan noget. Og så sidder man simpelthen bare og arbejder ud fra de der oplysninger, man har fået, og prøver at løse den der problemstilling heroppe så godt som muligt.
give en placering til dem, eller give et forslag til den placering af bunkeren, der koster mindst muligt. Så kan det være, at man tager højde for, hvad koster sand, hvad koster det at få kørt det væk, hvor langt skal vi køre, osv. Så videre, så videre, så videre. Giver det mening? Mhm. Nogle spørgsmål? Spørg endelig. Jeg kan vise jer et andet eksempel. Det kunne også være... Robert, du supplerer også bare, ikke? Ja, ja, men altså, men, det bliver jo kørt som en almindelig time, hvor man kommer rundt og spørger, nå, hvordan går det her? Og så vil I normalt ikke snakke med mig, og så er det jo sådan, det er. Men ja. Det skal I bare den dag. Der skal I jo snakke med mig og sige, hvordan det går, og hvad I har lavet osv. Og en gruppe, det er ikke fem, det er to. Ja, det er to, ja. Og det, altså, gælder... sådan er det bare, og det er derfor, jeg har prøvet at forberede jer på det hele tiden, og det er derfor, det er sådan. Og det gælder jo om at få vist så meget som overhovedet muligt at få forklaret. Og kan man allerede på forhånd se, at den her opgave kan man løse på to forskellige måder, så gør man selvfølgelig det. Fordi så kan man sige, at vi har gjort sådan her, men man kunne jo også have gjort sådan her. Så viser man, at man har overskud. Se mig. Er det mødes hjælpemidler? Ja. Ja, det er det. Yes. Ja. Der står i prøvevejledningen, at man ikke må søge ny viden på nettet, men jeg tænker, altså man kunne godt lave en aftale, hvis nu det er noget, der handler om nogle benzinpriser og den nyeste benzinpris, man har fået oplyst der for to år siden, så kan man sikkert godt lave en aftale med Robert om, er det okay, vi lige tjekker en eller anden hjemmeside for at se, hvad er benzinprisen lige nu. Men ellers så, men altså, matematikbøger, formelsamlinger, classroom, e-book, alt, altså må I bruge. Ja, Christine? Så hvis nu det er, at man får en opgave, som minder om, hvad man har prøvet før, hvor man godt gå ind på sin hjemmeside. Selvfølgelig. Ja, det må man gerne. Ja, yes. Så det skal man selvfølgelig gøre alt det, man kan. Og bruge hinanden. I kan også noget forskelligt. Altså, en er måske skide god til GeoGebra, og en anden er skide god til Sheets. Så er det måske meget fedt, at vi er gode sammen, for så kan vi supplere hinanden. Så man siger jo også med de hjælpemidler, at det er de ting, som er brugt i den daglige undervisning. Ja. Og den daglige undervisning, den består blandt andet også af nogle opgaver. Så hvis du har nogle af dem, så må du selvfølgelig gerne tage dem frem. Ja. Og selvfølgelig er der noget, der vil minde om det. Altså, det er forhåbentlig. Ja. Ellers så er det jo helt skævt, ikke? Altså, ja. Så det vil hele tiden være noget, man godt kan finde af gamle opgaver, men det står selvfølgelig lidt spredt. Det er jo ikke en opgave, der lægger sig helt opad, men sådan lidt opad, ikke? Jo, og så er alle opgaver. Det er ikke sådan noget, finde ud af, hvad arealet er af det her hus, og finde ud af, eller, altså det er sådan lidt mere problemstilling, man skal løse. Nu kan I få et andet eksempel her. Det er Peter og Signe, der går i 7. efter 8. eller 8. klasse efter sommerferien, og så vil de gerne på udveksling efter 9. klasse. Og det ønsker de så at skaffe penge til. Og der er nemlig rigtig mange bilag til det her. Så får jeg at vide her, at de lige blev konfirmeret har fødselsdag, de har nogle penge på deres konto, og der er noget med en konfirmationskonto og en almindelig konto, og renten der er højere. Og så vil Signes forældre også godt hjælpe med nogle penge. Og så hedder opgaven, find et udvekslingsland, der er en mulighed for Peter og Signe, og beregne, hvor mange penge de mangler. Kom med forslag til, hvilke opsparingsmuligheder, der er bedst for Signe og Peter. Og så kommer bilagene her nedad. Der kommer først noget med nogle forskellige bankkonti og renter og sådan noget. Man kan også se, der kommer alt muligt forskellige her. Konfirmand, konto osv. Så der er ret mange bilag, man skal holde øje med der. Der kan man måske vælge at sige, at vi prøver to eller tre banker af og ser, hvor kan vi få den højeste rente, hvis det er. Og så kommer der noget med, hvor kan man så tage hen? Og hvad koster det, og er der et sommerprogram med, som også koster noget? Og skal jeg tænke på, hvad der står her. Så kommer der noget her med øvrige udgifter, der er til nogen af dem og sådan noget. Og så skal man finde ud af, jamen hvad for en af dem giver mening for dem? Eller vælge to ud og så sige, vi synes, altså der er rigtig mange herfra, vi ved, der tager til USA, så vi prøver at regne ud, hvad det vil koste at tage til USA, men det kunne også være, at vi tager Tyskland, fordi vi ser, det ikke så dyrt, og så kan man lave to forskellige udregninger. Så i den opgave vil der være mange bilag, man skal have styr på. Og andre opgaver er der slet ikke nogen bilag med. Det er nærmest kun problemstillingen, og så skal man arbejde ud for det. Mm-hmm. Ja. Bliver I skræmt af det, eller tænker I, det lyder meget hyggeligt? Nej, den var lidt værre, den der. Den var lidt værre, den der, jeg lige viser jer nu. Ja. Fordi der er ret mange bilag. Det, som er ved det, det er, når I lige kaster et blik på det, så har I jo ikke overblikket. Nej, og I har ikke læst de der bilag. Lige snart man har brugt 10 minutter på at læse de der bilag og lige sætte sig lidt ind i det, så ser det lidt anderledes ud. Men det kunne også være en opgave med noget geometri, hvor man lynhurtigt skal kigge på noget og så gå videre. Der behøver ikke at være bilag med nødvendigvis. Det kunne også være sådan noget som det der. Det er noget med noget ro konkurrence og noget, og det gælder om at komme over på så kort tid som muligt, og man har sådan en båd tilbage, eller til hvert hold.
I skal organisere roning for hvert hold, så de hurtigst muligt får hele holdet over på den anden side af søen. Og så er der så noget med, at der må højst være to personer i båden, og det er kun den ene, der må ro, og den der langsomt, eller den der roer langsomt, skal altid ro og sådan noget. Gult hold og rødt hold, og hvem kommer først over? Det kunne også være sådan noget. Den minder lidt om zombierne og doktoren. Ja, sådan en, ja, med kløften. Ja. Så de er jo meget forskellige. Der kan også være et prøveoplæg, som handler rigtig meget om sheets, for eksempel. Har du brugt den der metallisk kvadrat herinde? Ja. Ja, kan I huske den metallisk kvadrat? Noget med sådan en, der tegner nogle figurer inde i, og så skulle man finde ud af nogle vinkler og sådan forskelligt. Kan I huske den? Vi brugte den under trigonometri. Ja, ja, den var meget geometri, altså rigtig meget geometri i den, og faktisk ikke rigtig ret meget. Jamen, og det er derfor grunden til at bruge den, for den er rigtig god til lige præcis det, men den kan ikke rigtig andet. Den kan ikke rigtig andet, nej. Så derfor er det egentlig især, og ikke, I ved I ikke, får den til prøven. Ja. Så det kan jo være, altså, ja. Men det er ikke sådan noget med, at man nu skal bare vise alt muligt forskelligt med musik. Det er lidt ligesom i dansk også, hvor altså, så går man op i forfatterskab, eller man går op i en kortfilm eller et eller andet, så er det også sådan lidt indskrænket der. Men, ja. Ja, hvad siger I? Hvad tænker I? Vi håber, vi trækker mundtlig matematik. Ja. Ja, bliver der sagt heroverfra. Ja. Håndsoprækning, hvor mange tænker, ud af de fem, der ligger i den pulje, så tager jeg helst mundtlig matematik. Hvad var det, den pulje, der lige igen? Der var idræt, skriftlig fysik, skriftlig geografi, skriftlig biologi, mundtlig matematik. Er nogen, som tænker, ja, mundtlig matematik, ja tak. Skriftlig biologi. Biologi og geografi, det er noget, der er ja, så er der sikkert nogen, der helst vil have en af de skriftlige. Hvor mange helst have en af de skriftlige? Der er også nogen, der helst var mister. Ja, okay, så der er det meget delt. Ja. Jeg kan kun sige, at jeg har haft op til mundtlig matematik i flere omgange. Og jeg har også været som censor. Jeg har ikke på noget tidspunkt mødt nogen, der ikke synes, det har været hyggeligt. Selv dem, der har fået 0-2, har sagt bagefter, altså, det er godt, at man karakterer ikke også god, men det var faktisk hyggeligt. Altså, og man kan ikke være nervøs, i 2 timer. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det gør, at man er nervøs, når man kommer ind og skal trække opgaven, og inden man så lige kommer i gang. Og så sidder man bare og hygger med matematik. Mm-hmm. Jo, det kommer faktisk. Det er faktisk næsten hyggeligt. Ja, jeg synes, det er hyggeligt, men jeg står på den anden side af bordet. Winners are winners. Ja. Så det er, ja. Stille og roligt. Og det er 9. klasse, det er jo ikke en eller anden PhD-afhandling på universitetet eller sådan noget eller efter universitetet skal. Ja. Nogle spørgsmål? Nej, ikke lige udbart. Skal vi snakke skriftligt prøve også eller det? Nej, det har I været op til så mange gange. Ja. Er det et spørgsmål? Nej, det var bare. Hvis der er spørgsmål til den skriftlige prøve, så kommer jeg. Og nu skal I holde kæft. Og det kommer med på videoen her. Hvad hedder det? Har I styr på den skriftlige? Den skriftlige, hvad siger I til det? I har været til terminsprøver. Det er præcis det samme. Ja. Ja. Det er fuldstændig det samme. Først uden hjælpemidler 60 minutter, og så med hjælpemidler 3 timer. Okay. Men stille endelig spørgsmål, hvis I har dem, selvfølgelig. Ja. Ja. Der er helt styr på det herinde, Robert. De har ingen spørgsmål. Nej. Fantastisk. Jeg tænker, ja. Så vil jeg ikke forstyrre mere. Tusind tak. Det kan faktisk gøre hurtigt.